Hatte ich auch gemacht mit dem YouTube. Diese Serie hat da viel mehr rein. Also, der Monster von Polar Peak. Da war alles so fest. Und der plötzlich der Monster. Wie schön. Da ist, wie er schon gesehen hat, hier. Then comes Gary Say fight. Jeg har skudt missiler fra robotten af over til Water Monster der. Alle sammen, gå ind og tjek det her ud, det er sindssygt. Oh, what? Kom guys, vi følger efter. Nej! LOL! De røg i vandet! De røg sgu da i vandet. Er kappen så færdig? Er den? Guys? Er den færdig? Oh yes, robotten vandt! Vanvittigt. Okay, robotten er stor. Nej, den er ved at gå i stykker. What? Den er tæt på den. Fedt nok. Nå jo, jeg så også en live. Nej, den er til flush. Nej, lol. Du må ikke skrive fra os, robot. Nu er skridt fra os. Det er robotten, der er der flyver. Ja. Sådan. Så er den væk.